jeg så på Rådhuspladsen, og her vil jeg gerne vise jer nogle ting, som ligger på Rådhuspladsen. Her om bag ved mig ligger den gamle politigård. Vi kan desværre komme herind nu, men vi kan lige tage et lille smut. Herinde klarer der at holde politibiler. Her der står jeg ved parkourbanen og skaterbanen. Det er nogle rigtig gode aktiviteter, vi bruger her i Horsens. Og her om bag ved mig hænger Horsens byskjold. Og her står jeg foran Rådhusdøren. Lad os gå ind og kigge. Og det er her, hvor de ser alle de vigtigste beslutninger. Her kan vi se hesten, altså symbolet for Horsens byskjold. Og det har ikke altid heddet Horsens, fordi at engang hed det Horsens. Og det er simpelthen fordi, der er en vilde heste ude ved Næs herude i Horsens. Og her om bag ved mig, der sidder for det første borgmesteren her. Hvis nu bare der sker noget med borgmesteren, så er viceborgmesteren til erstatning. Og herovre, der sidder kommunaldirektøren. Da Rådhuset så her blev bygget, var Holger Sørensen borgmester. Og for at vedligeholde prisen, var vi nødt til at gøre Rådhuset lidt mindre. Det gjorde man ved at tage hver 10 cm af hver en meter her Rådhuset. Derfor blev det så kaldt en Holgermeter. Og nu er vi på vej til et interview med selve borgmesteren. Hvordan er det at være borgmester i Horsens? Jamen, det er alle tiders job. Jeg synes, det er spændende at være borgmester i en kommune, hvor der sker så mange ting, altså positive ting. Kan du fortælle om byen Horsens? Men jeg kan fortælle, at byen Horsens, det er jo en gammel arbejderby. Og forstå på den måde, at her i gamle dage, og i gamle dage, der skal man faktisk ikke så langt tilbage til 1950'erne, og så den tid, der ligger før, op til 60'erne også, der var det jo sådan en by, hvor der var rigtig mange store fabrikker. Altså i Horsens var et sted, hvor man lavede tv. Så det synes jeg er det helt exceptionelle ved at bo i den her kommune, det er, at vi gør tingene sammen. Rådhuspladsen, den synes jeg var grå, trist og kedelig, indtil jeg og nogle andre fandt på, at nu skulle vi have en skatebane og en skøjtebane og satte nogle bordtennisbord op og en byskov, og nu lige pludselig var det bare liv. Og de få pauser, jeg har på dagen, der kan jeg godt finde på at sætte mig ned på bænken på Rådhuspladsen, fordi der er en masse unge mennesker, ældre mennesker. Vi må jo sige, at vores borgere er online 24 timer i døgnet, så rigtig mange ting ordner vi på det der digitale platform i dag. Det vil sige, at man behøver jo egentlig ikke komme på Rådhuset. Så vi er lidt privilegeret, og dermed er man også som borgmester lidt privilegeret, at man er borgmester et sted, hvor der er udvikling og ikke afvikling.